Okay, til at starte med, der skal vi vise der, hvordan I gør det her. I starter med at gøre sådan her, sådan gør sådan. Så skal I prøve lige så stille og se, om I kan komme op. Så nu skal I prøve igen og igen og igen. Men det svære, det er at få svunget benene helt op. Så jeg prøver også at prøver. Altså lige nu der er det bare for at lære jer, hvordan man gør. Og ja, så der gjorde jeg det næsten sådan. Vi ses. Og ja, så nu, der går det bedre og bedre. Og det håber jeg også, at det gør for jer. Så jeg håber egentlig bare, at I lærer det, og at I får en rigtig hyggelig dag med at prøve det, og så kan I vise en masse, at I har lært det.